Hallo, så velkommen tilbage til Red Gaming. I kan godt se, at der ikke er nogen video på lige nu. Og det er simpelthen fordi, at nu skal jeg til at spille på en PlayStation 1. Og som jeg ved, er der mange, der får har nostalgi for det gamle. Jeg ved ikke, om man siger, har nostalgi eller får nostalgi. Men man har det i hvert fald. Man får det, og det kilder så dejligt. Men jeg skal spille PlayStation 1, og alle får nostalgi-anfald. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men for nostalgi har jeg sådan nostalgi for introen til en PlayStation 1. Så lad os lige få den, fordi at det er bare dejligt. Trykker vi optager, og det kører bare. Og så sidder du gang til at tænke, hvad skal vi spille på en PlayStation 1, spørg? Nu skal jeg lige give dig et lille svar. Vi skal spille Harry Potter og Hemmelighedernes Kammer. Ja. Challenge everything. Desync. Harry Potter characters name and related, bla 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 bla. The Warner Brothers, bla bla bla. Det er trademark, bla bla bla. Jeg elsker Harry Potter. Jeg elsker Hermione. Jeg elsker Ron. Jeg elsker Dumbledore. Jeg elsker Snape. Jeg elsker dem alle sammen. Hvad skal vi tage på? Selvfølgelig skal vi tage på dansk. Fordi vi er danskere, eller... Det ved jeg ikke. Det er der en nordmand, der sidder og kigger på. Kontroller memory card. Så man lige hører bilen i baggrunden. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg snart skal have en... jeg skal have en... et maraton. Hvad for en indstilling, vi kan lave. Det er sjovt, jeg skal altid lige ind og kigge på indstillinger, fordi at... Det var sådan noget, der var nogle fede indstillinger, der var. Vibration. Kameraindstil omvendt. Flyvekontrol af lydvalg. Hvad er det for noget? Det er fint nok. Tilbage til menuen. Yes. Centrer skærmbillede. Jamen, prøv den lige med den. Det var dejligt. Fortsæt. Nå. Cool. Starter så spillet op nu. Start spil. Vi skal spille i 20-30 minutter. Autogame, ja for fanden. Når du ser dette billede, bliver dit spil autogemt. Og det viste fjerne ikke memory card for memory card en gang 1. Reset ikke eller sluk for hovedstrømmen. Nå. Øv. Vil du skabe det? Ja, for fanden. Den er Harry Potter og Hemmelighedernes Kammer gemmebog. Blok. Hvor skal den være? Den er det lige meget. Indlæser. Her er historien om Harry Potter. Altså også de danske stemmer. Harry Potters første Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab var højst begivenhedsrigt. Sammen med sine venner Ron Weasley og Hermione Granger lykkedes det Harry at overvinde Lord Voldemort, den største mørkets troldmand nogensinde. Gisp. Men nu var Harry tilbage på Ligustervænget 4. Han var ofte låst inde på sit værelse. Det er fandme synd. Og selvom han var en troldmand, kunne han ikke undslippe, fordi han ikke måtte bruge magi, når han var borte fra skolen. Alle kan sammen. Så en aften i slutningen af sommerferien dukkede en alf med navn Dobby op. Dobby, din Dobby lille... advarede Harry mod at vende tilbage til Hogwarts. Blårøv. Harry Potter må ikke tage tilbage til Hogwarts. Hvis Harry Potter tager tilbage til Hogwarts, vil han slæbe i livsfare. Der er et komplot, Harry Potter. Et komplot udtænkt for at få de frygteligste ting til at ske. Det lyder dejligt. Dobby forsvandt, og kort efter ankom Ron Weasley og hans brødre Fred og George i en flyvende Fort Anglia for at redde Harry. Fort Anglia. Harry fortalte dem om Dobbys advarsel. Men de var ligeglade. Mystisk. Jeg tror, at gamle Dobby blev sendt afsted, fordi nogen vil lave sjov med dig. Kan du komme i tanke om nogen på skolen, der har et horn i siden på dig? Det lyder træls. Draco Malfoy. Endelig landede de ved Rons hus, Vindelhuset. Sikkert nede på jorden. Rons mor, Molly Weasley, marcherede over gårdspladsen og stansede foran dem.
Hun så ikke begejstret ud. Tomme senge. Ingen besked. Bilen borte. Ud af mig selv af bekymring. Det var som om det varede ved i timer, og for Weasley havde råbt sig hæs, før hun vendte sig mod Harry. Det glæder mig meget at se dig, Harry, min ven. Ronald Weasley. Jeg synes, jeg bad dig om at få det genfærd til at lade være med at larme. Han kaster stadig rør ned på loftsgulvet. Det driver mig til vanvid. Kom, Harry, lad os gå. Og det gjorde Kom, Harry, lad os gå. Og det gjorde de. Fandme ja. Det er fandme dejligt. Kom, Harry, lad os gå. Så bliver der skrevet ned på memory-stikket. Det er dejligt at spille på sådan en ældre maskine her. Det også godt være, at jeg skulle prøve at fyre næsten op. Det bliver til den næste episode. Eller 64. Win lose it. Jeg kunne godt tænke mig at spille Harry Potter i Visesten. Ja, det har jeg sgu til PlayStation 2. Men jeg vil spille det til PC. Hej, Harry. Velkommen til mit hjem, selvom det ikke ser ud af meget. Jeg synes, det er fremragende. Det er Tak, pænt. Harry. Vi kalder det Vindelhuset. Det hedder Kom, Harry. Vindelhuset. Hvis Genfærd har låst døren til loftet igen, må vi prøve at finde en anden vej ind. Det lyder som noget, der sker hele tiden. En tryllestav. Hokus pokus. Jeg ser, at far placerer nogle kasser i haven. Hvorfor bruger vi ikke bare dem til at klatre op på taget og dernæst ind gennem det åbne loftvindue? Ved du hvad? Så som du har været indespærret hos familien Dursley så længe, kan du øve din koldbøttebesværgelse på kasserne. Koldbøtte? Krydstasten for at kaste besværgelsen. Okay. Nå! Sådan, Harry. Nu den anden. Prøv flipendo på disse kasser med koldbøttebesværgelsen. Flipendo? Husk, tryk på krydstasten for at kaste besværgelsen. Okay. Er I kan sammen? Hvorfor går du derhen? Hallo? Hallo? Stop. Det kommer sådan her. Så kan du ikke gøre noget. Okay. Flipondo! Ronald Weasley. Jeg synes, jeg bad dig om at få det genfærd til at lade være med at larme. Han kaster stadig rør ned på loftsgulvet. Det driver mig til vanvid. Det godeste. Så, rolig. Og jeg synes, vi skal undgå hende. Lad os klatre op på taget og springe ind gennem loftvinduet. Det lyder som en form Efter Harry. For at klatre op på en kasse, skal du gå hen til den og trykke på retningstast op. Hold da kæft. Din tur, Harry. Skub til den lille kasse for at klatre op på den. Og løb så over hullet for at autospringe. Super duper, lad os lige prøve det. Op. What the fuck? Lad os lige prøve det en gang til. Der er ikke nogen, der kan gøre sådan her. Det var godt. Kigger vi lige her. Alikamus! Det er godt nok svært lige til at line op. Alikasu! Hop lige der! Sådan. Jeg glæder mig godt nok til at få en bedre mikrofon. Jeg havde en eller anden TSM-mikrofon før, den døde så. Jeg skal prøve på at lave den skib bare mere i stykker. Men det næste, jeg tænker, jeg skal have, det skal være sådan en Blue Yeti. Det er sgu da ikke noget genske. Det driver mor til vanvid. Brug din retningstast til at flytte dragkisten. Prøv at fange 60 rør, før de lander på gulvet og laver et forfærdeligt rabatter. Godt, Harry. Lad os komme i gang. Lol. Ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Det er sgu da sjovt, det her. Det kan jeg godt huske filmen af. Det skete hele tiden i filmen. Det var bare træls med det genfærd. Det sprang bare frem og tilbage, og så lige der var Hermione, hun sad inde på toilettet helt alene, så kommer genfærdet og bare, det er bare træls der. Det skete hele tiden.
Det er lige lovligt voldsomt. Kan du ikke lige samle sådan nogle træs af dem der op? Det var da dejligt. Jeg føler lidt sådan ligesom Guitar Hero lige nu. Dam. Hov. Det kunne han ikke lige. Egentlig skabe igen. Det skal nok holde mig i ro et stykke tid. Tak fordi du hjalp med genfærdet. Det var så lidt. Nu er der mere stille. Så skal I drenge nisselue haven for mig. Find lige herr Weasley. Han er nede ved skuret, hvor han roder med sit ikke-magiske ravelse. Ikke magiske ravelse. Det lyder bare som om det er sådan noget top secret noget. Ja, lad os gå ud af vinduet. Det er en god idé. Fandme et stort vindue. Skal vi da bare du. Jeg elsker at spille på sådan en konsol her. Det er faktisk den allerførste konsol, jeg kom til at spille på. Det var en PlayStation 1. Okay. Men den første konsol, jeg selv fik, det var faktisk en PlayStation 2. Og så den første konsol, jeg selv købte, det var en PlayStation 3. Det er lidt sjovt. Det har altid været sådan noget PlayStation noget. Okay. Alikazoo. Alikapum. Hokus pokus. Benyt dør. Hallo. Er der nogen hjemme? Far efterlader sit ravelse alle vegne. Det driver mor til vanvid. Lad de tønder med en fuld opladet koldbøttebesværgelse, så vi kan komme igennem lågen. Koldbøttebesværgelse? Nu må du lige... I kultivar folu! Radi makama badala! Ida taki hamanas! Smuk kastet, Harry. Kom, lad os prøve at finde far. Velbekomme. Der er også en der. Ibla, boom! Der er lige en jellybean inde i. Lad os tage den og gemme den. Det var slapper. Jeg husker i toren, på PlayStation 2, så tror jeg, det var, hvis man holdt den ind, så kom en overcharge den, og så vælte. Nå, ikke alligevel. Jeg tror, det var på PlayStation 3. Jeg ved ikke. Men mine all-time favorites, det er Harry Potter. Jeg tror, det er de første af dem. De vise sten. Det er nok den, jeg bedst kan lide, fordi den første er den bedste. Hemmelighedernes kammer, det var også okay. Fangeren for Azkaban, det var sådan halvskummel, synes jeg, på det tidspunkt. Ginny er oppe i popskibedet. Hvorfor går du ikke ind og sludrer med hende? Ja. Jeg er emotioneret på det sidste. Jeg kan gerne nok vide, hvorfor. Nå, jeg smutter hen og ser, hvad far gang. Gå lige hen og snakke med hende. Det lyder som en god idé. Der er lige autorun. Hallo. Hej, Harry. Rart at møde dig. Jeg er Ginny. Jeg ledte bare efter vores puffski. Jeg vil sikre mig, at Fred og George ikke bruger den som smasher, når de spiller Quidditch. Led puffskien over til buskene, så vil den spise dem og afsløre multismagsbønner, som du kan indsamle. Bønnerne kan Jeg kan godt ikke snakke særlig. hekser og troldmændkort fra Fred og George på Hogwarts. Det var en god idé. Hvis du fører puffskien over til buskene, vil den spise dem, og så kan du måske finde et berømte hekse- og troldmændkort. Ja. Når du får et troldmandskort, bliver det lagt i din foliomagi. Tryk på vælg-knappen. Dette vil vise dig din foliomagi og de kort, du hidtil har indsamlet. Der er 2 Sejt. typer berømte hekse- og troldmændkort. Sølvkortene og de 4 særlige guldstifterkort. Der kan man bare se. Nå. Kom, Vilski. Du skal den der vej. Hopper du med mig? Kom, lille ven. Nu skal vi ud og spise mad. Skal vi spise bær? Kom. Hvor blev du af? Eller røvhul? Nå, er du hernede? Det var en god en. Hed det lort. Der er en herovre. Du bliver stor. Det var lige sådan en god en. Kom. Du har slet ikke tid til det der pjat der. Spar hen og spis. Skal jeg sikre mig der? Graballe puha.
Jeg ved ikke lige, hvad der sker med kameraet. Han er uhyggelig. Klaret, Harry. Her er et berømte hekse- og troldmændkort. Felix Summerby. Der var jeg heldig, var. Du må hellere finde Ron, Harry. Han er gået hen for at snakke med far, tror jeg. Det er den vej. Nu kommer jeg til at tænke på en dårlig joke som en for... Det er lige igennem her, Harry. Vi ses senere. Tusind tak. Kyssekram. Jeg kommer til at tænke på sådan en mega dum joke, som en af mine venner, han forklarede mig på et tidspunkt. En Harry Potter joke, han selv fandt på, eller jeg ved ikke, om han selv fandt på, eller sådan. Det var virkelig fed. På en dårlig måde. Det var sådan... Harry Potter og Ron, de er nede ved hold lige kæft. Harry Potter og Ron. De er nede i kæmpe edderkop og en skrot. Lige pludselig kommer der en kæmpe edderkop bag ved Ron. Og så Harry, han siger til Ron, Ron! Og Harry svarer, og Ron svarer så Harry. Og så bliver han spist, og så døde de alle sammen. Jeg tror, det var sådan, den skulle forklares. Det var lidt mærkeligt. Jeg synes i hvert fald ikke, det var sjovt på det tidspunkt. Det er bare mærkeligt. Hej, Harry. Jeg er Arthur Weasley. Jeg Goddag. spekulerede på, om du vil hjælpe mig med at nisseluehaven. Det er Det lige gennem loven, men kan du tro, jeg ikke vil. nisseluehandsker til at gribe nisserne med. Uheldigvis lader det til, at de er blevet væk fra mig under alt det ravelse. Det var træls, hva'? Brug din Wingardium Leviosa besværgelse til at fortrylle og bevæge ravelset. Tryk og hold krydstasten nede for at løfte hvert stykke ravelse. Brug dine retningstaster til at bevæge ravelset rundt, og tryk trækant for at smide det ned på sten og knuse ravelset i små stykker. Fedt nok. Okay. Kan du fortrylle det og kaste det ned på stenene, så er du flink. Måske kan vi finde de handsker. Jeg ved, at jeg lagde dem her et sted. Det gjorde du nok ikke, vel? Husk, Harry. Det er ligesom besværgelsestimerne sidste år. Nu må du hellere finde de Kom nu. nisseluehandsker. De kan ikke nisselue uden dem. Nej, det kan vi nemlig ikke. Og smid dem på stenene. Ved du hvad? Det skal du ikke sige til mig 3 gange. Ida Glisner flykke det. Wingardium Leviosa. Ida var det jo bare. Jeg tror, at jeg må kaste ravelset højere oppefra, hvis jeg skal slå det i stykker. Ved du hvad, nu skal du ikke være til at være næsvis. Wingardium Leviosa. Sådan, Harry. Sådan. Det var fandme godt, Harry. Wingardium Det var lige det, Harry. Flyv, Harry. Det ved man, hvis noget der, man gør sådan her. Se nu der. Ingenting. Sådan, Harry. Fortsæt. Sådan, Harry. Fortsæt. Det tænder mig sådan. Wingardium Leviosa. Op med den. Op med den. Puff den. Der var handskerne. Halleluja. Glimrende arbejde. Du har fundet nisseluehandskerne. Her er de. Puff. Magic. Flyvende handsker, der starter mit ansigt. Tak fordi du hjalp far, Harry. Du har også lært at fortrylle objekter, og jeg er sikker på, at det vil være til nytte for dig en dag. Jo før vi nisseluer haven, jo før kan vi få noget søvn. Jeg er udmattet. Kæft, det lyder sjovt, når han snakker. Det er virkelig sådan oplæst. Det er sådan noget, hvis jeg begynder at læse den her. Important. Software may need to be downloaded separately. Free of charge. In Nintendo eShop. Ja. Det var, man lige skulle prøve at kigge på Harry Potter-bogen her. Du er til at bruge de nisseluehandsker. Mor vil gerne have, at vi kaster de havenisser over hegnet og ud på den mark med fars ikke-magiske ravelse. For virkelig at kunne kaste en havenisse langt, skal du tage til. Tryk på tasten firkant, så hurtigt du kan, og få fart på. Når du Okay. kommer til hegnet, skal du begynde at snurre rundt på stedet. Tryk på trekant, når du er parat til at kaste havenissen. Du får point for distance og for at ramme målene. Nice. Kom så. Tap. Hey.
Wow! Nej! 0 point. Så kan du lære det, Kevin. Bare rolig. Jeg skal nok tage den der, Harry. Ved du hvad? Nu skal du ikke til at være så sej, du skal ikke. Jeg gider slet ikke høre det på det pjatten der. Så flyver du bare lige over på den der. Ring. Men ved du hvad? Vi skal nok slå den der rekord der. Det tror jeg jo ingen til. Kom så. Wow! Jeg tror ikke, vi kan prøve at høre. Det er vildt. Jeg bliver trykker bare. Lige dernede i. Nej. Hashtag gyldengrød. Der skal han på det her. Nej! Fuck, jeg stinker bare til det her. Og nu holder du din kæft. Nej, jeg gider. Hold kæft. Tak. Den rekord slår jeg i hvert fald ikke. Væk med den der over på hækken og alt det der. Hold da kæft. Det var så langt som nogen overhovedet kan kaste dem. Tusind tak. Det var det virkelig dejligt, at du kan fortælle mig det. God indsats, Harry. Men det er ikke din bedste. Det var virkelig sjovt. Vil du spille igen? Ja. Jeg skal kraftedeme slå din rekord. Gingerbread motherfucker. Nu skal du se her. 1 og 2 og 3 og snør. Lige op på den der. Sådan. 250. Det er det bedste kast, jeg nogensinde har lavet i hele 100 meter skoven. Plus 250. Der er vi allerede på 300. Bum bum. Det var de bedste point, du nogensinde har fået, Harry. Lad os aldrig gøre det igen. 1, 2, 3, 4, 5 og postkasse. Bang, så er vi oppe over de point, vi skal have. Og så skal de andre bare smides ud. Der har vi nu slået rekorden. Nu har vi med 78 point. Crazy. 166 point, Harry. Det var da godt nok vildt, Harry. Lad os lige slå rekorden endnu mere. Det er bare sådan en noob-rekord, så man kommer til at slå en MLG-rekord, hvis noget var, man tog den anden. Tog vi lige den en gang til. 67, det er fint nok. Jeg ved, om vi kan lave det der. Mega flot, Harry. Det var det længste kast, man overhovedet kunne. Det var da mega sejt, du. Lad os lige prøve at se, om vi kan lave sådan et til. Jeg ved ikke, om det var det der. Nå, det var altså ikke. Lyske. 602 point, Harry. Det er jo lige 202 mere, end den skulle være. 1, og så 2, og så 3, og så... Wow! Ding, så er vi færdige. 70. 72. 272. Så er vi over det. Harry. Det er din bedste rekord. Det var virkelig sjovt. Vil du spille? Nej, nu vil jeg ikke spille mere. Nu har jeg slået en rekord, og nu vil jeg have alle dine magikort. Slutbrud. Men sandens, vi er kun 6 minutter tilbage. Har vi ikke det? 6, 7, 8, 9. Nej. 7? Ja, 7 minutter. Hej, ja. Hvad med en troldmandsduel? En troldmandsduel? Fandme ja. Jeg tror ikke, at du aldrig har været med i en troldmandsduel. Nørd. Til at lære, Harry. Er det her sikkert? Hun var slet ikke med i 100 menneskers største hemmelighedskrammer. Så skal vi bare wreck dem. Tager dem, så wrecker vi de cons med Wingardium Leviosa, Hufflepuff og... Hufflepuff. Det var en god cutscreen. Let's go.
vinduesduelsplads. Det er en duel mellem dig og ham den anden. Køleskab er jeg ikke med i. Nå, det er ikke køleskab. Okay. Jeg er klar. Du skal holde den der ned, så sigter du på at smadre nogen bare. Okay, det er ganske simpelt at duellere. Du skal bare prøve at ramme din modstander med en koldbøttebesværgelse. Hver gang du rammer din modstander, kommer du tættere på at afvæbne ham. Og glem ikke, at en fuldt opladet koldbøttebesværgelse kan kastes ved at holde krydstasten nede, og det ved jeg godt. Okay? Lad os duellere. Parat til start. Duellere. Mærk det der. Wingardium Leviosa. Au. Kom så. Hallo, giv mig sgu da en chance. Tump. Og spammer vi bare de der. Au, den skal vi ikke løbe ind i. Puff! Moren, hun står bare derinde. Hvad fanden laver de knægter? Børn vil altså være børn. Og så kommer plot-twistet, hvor Harry Potter tager sådan en stor revolver op af lommen og begynder at plukke ham i ansigtet. Puff! Kom så, Harry. Du kan klare det. Godt spillet, Harry. Puff! Godt klaret, Harry. Get rigtig motorfokus. Første runde! What the fuck? Parat til start. Duellere. Duellen er i gang med Fred, der er hurtigt med. Au! Dejligt udspil fra Potter, nu har Weasley virkelig fået noget at tænke på. Det er smukt arbejde. Jeg ved, om det er sådan nogen boss battle. Nu skal du kæmpe mod Voldemort. Get rigt. Überrigt. Expelliarmus. Dø! Hold kæft, dø! Godt klaret, Harry. Lad os nu prøve igen, men denne gang introducerer vi nogle specialtricks. God idé, Fred. Kan du se det tv? Ja. Hvordan det glimter? Øj. Det betyder, at der er gemt Det er et nyt. specialtrick i det. For at få fat i specialtricket, må du tvinge mig til at ramme tv'et med en af mine besværgelser. Det vil udløse en kugle. Jeg havde nær glemt, at specialtricks kun kan blive brugt ved at trykke. Okay. Parat til start. Duellere. Ram hende her. He. Au. Der, det udvikler sig til en klassisk kamp. Flot spiller. Han holder virkelig fast. Ram den her lygtepæl. Smukt spiller, Weasley. Så. Der. Kom så. Ram den. Nå. Tryk på cirkeltasten for at kaste en særlig besværgelse. Det er for rygende over. Min argon bare. Jeg gider ikke det pjat der. Væk med dig. Godt klaret, Harry. Get rigt, motherfuckers. Og jeg har også vundet næste runde. Hvis du ikke lige tager din sko ordentligt på. Parat til start. Duellere. Piv! Pænt arbejde. Han begynder at være klar, altså virkelig godt. Se nu der, det udvikler sig til en klassisk. Dejligt udspil fra Potter, nu har Weasley. Det er fandme godt udspil for Potter. That's why he calls... Hallo? Hvad er med det der? Det er ikke det der pjat der. Nej. Harry Potter døde af den store, farlige spillelyst op. Parat til start. Så skal der bare rækkes. Duellere. Jeg gider ikke have de der specielle nogen der. Det er dårligt noget.
Godt spil af Potter. Han holder virkelig stand. Få den der lige i ansigtet. Spil fra Potter, nu har Weasley virkelig fået noget at tænke på. Godt spillet, Harry. Gæt rigtigt. Kom så. Sådan. Puff. En Guardium Levi. Au, au. Sådan. Ved du hvad? Gider ikke godt lade være med at skyde. Au. Godt gået der. Puff. Sådan. Gæt rigtigt, Matter Fagas. Så skal han bare lige Fatality. Fatality. Puff, så blev han blomst. Wow, se nu der. Du er et naturtalent, Harry. Nej, fandme nej. Det er godt med en lille smule chillet. Så bliver man bare så dejlig, at man ikke bliver blind. Og nu vil jeg bruge den her pause til at læse noget op fra bagsiden af kassen. Tør du ved det? Nå, okay. Hun er gået et eller andet sted hen, og hele familien venter, så vi kan tage til Diagonalstræde og købe vores skolesager. Vi må hellere dele os for at finde hende. Og forresten, pas på fars ravelse. Hvis du støder på noget af det, skal du bruge din koldbøttebesværgelse, eller din Wingardium Leviosa for at forsvare dig selv. Hallo, Hvis du run, opdager, at dit helbred hallo, er lidt dårligt, run, kan du tage en chokolade. run. Sådan der. Ved du hvad, Ron? Det er godt, du løber nu, fordi at jeg er faktisk færdig nu. Nu har jeg brugt en halv time på det her spil her, og det går jo ikke, at jeg spiller mere om, selvom jeg har meget lyst til det. Så du skal have 1000 tak, fordi du gad at se med i den her episode her, og du må gerne skrive ned i kommentaren, hvad det er, du synes, jeg skal spille som den næste ting. Det kunne være mega dejligt, fordi at det er lidt mærkeligt nogle gange, og så bare tage 5 fingre i øjnene, og så gå også og tage et tilfældigt spil. Men ja, jeg vil gerne skrive ned i kommentaren, hvorfor nogle spillekonsoller jeg har, og så kommer der en video op af alle mine spil her senere på ugen, eller måske i morgen, eller det ved jeg ikke. På et tidspunkt. Vi ses og have det rigtig godt. Hej hej.